vejen. Jeg beder dig mig være. Men hvad er nu det for en særhed, min kære? Se til at komme bort. Jeg er både led og kæs. Kan du gerne høre mig, før de bliver vred? Jeg vil være vred. Jeg vil ingenting høre. Hvortil skal dette hæftige væsen dog føre? Om også vi er venner, går dette dog for vidt. Jeg vil være ven med dem. Nej, vi to er kvit. Hidtil jeg regnede dem blandt mine venner. Men nu, da jeg rigtig dem kender, erklærer jeg vort venskab for evigt forbi. Jeg holder mig fra folk, som der er sandhed i. Hvad har jeg da forbrudt? De er jo som forvandlet. De burde skamme dem, sådan som de har handlet. Med ingenting i verdens liv færd forsvares kan, og den må vække afsky hos en retsindig mand. Jeg ser dem vise en, den allerstørste hæder. De regner hans bekendtskab til deres bedste glæder. Eder forsikringer strømmer fra deres mund. Man tror, at deres varme må have en gyldig grund. Jeg spørger, hvem det er, de så kærligt har favnet. De kender ham knap. De husker næppe navnet. Så snart han er borte, er heden det med, og hele sagen kommer dem ikke mere ved. Guds død må ej med rigtig så bredt en forvandling betegnes som en lumpen, en fam og nedrig handling. Havde jeg vist en adfærd af lignende slags, jeg ville gå hen og hænge mig straks. Det savner jeg fuldstændigt af grund til at gøre. Jeg håber tværtimod, at din ydmyge bøn vil høre, at straffen må vente endnu en lille stund, og jeg bliver hængt af en mere plausibel grund. At spøge med sligt, det passer sig kun dårligt. Men hvad er det, de vil, for at tale alvorligt? Jeg vil, at man skal holde sig i sandhedens spor, og ikke sige andet, end hvad hjertet bor. Men når nu en mand dem med venlighed møder, må det ikke dem til den samme adfærd nøder? Vil de da ikke svare med samme venlighed og sige ham til gengæld det smukkeste, de ved? Nej, jeg kan ikke udstå den falske metode, der bruges af de fleste af jer, som er på mode. Og mest af alt, jeg hader de hyklerske ord, som ikke i hjertet, men kun på læben bor. Hos den høflige flok, der enhver sin hyldest byder. Skønt de smigrende ord slet ingenting betyder. Der flove komplimenter parat for alle har. For en hædersmand, såvel som for den fadeste nar. Det går dog ikke an, at man alle hensyn krænker og siger til enhver lige ud, hvad man tænker. Sæt der var en til stede, man næppe gider se. Skal man sige ham det i hans ansigt måske? Ja, ville for eksempel til Emilite sige, at hun vil spille ung, skønt hun er en gammel pige, at hendes tykke sminke forarver en vær. Ja, og til Dora Las, at han er til besvær og fylder ved hoffet hvert evige øre med pralen og brogden, som ingen gider høre. Naturligt. Det mener de ikke. Jo, jeg gør. Jeg kender ej til skånsel, hvor strengt der revses bør. For meget har jeg tålt allerede, og alle ved hoffet som i byen oprører kun min galle. Sort bliver mit humør, og dybt jeg sove må, hver gang jeg tænker på, hvordan tingene går. Hvorhen jeg så vender mig, kun lumskheder, løgne, forræderi og smiger. Jeg ser for mine øjne. Jeg væmmes ved al denne falskhed og svig, og derfor jeg erklærer den hele verden krig. Slig filosofisk vrede, lidt barsk for mig sig stiller. Ja, undskyld, at jeg smiler af deres mørke griller. Vi minder til elever hos samme mand, vi var om ægtemandsskolens bekendte broderpar. Der jo... Giv deres lignelser, de selv beholde ville. Alvorligt talt, den barskhed klæder dem meget ilde. De ændrer ikke verden. Det er en afgjort sag. Og eftersom oprigtighed falder i deres smag, så hør, hvilket følger deres sygdom ved volde. Overalt vil de spille en sårkomisk rolle. Og ved at løbe storm, hvor de sæder tiden har, vil de kun opnå ét, at gøre dem til nar. Så meget desto bedre. Det er just det, jeg agter. Det er jo netop det, jeg stadig eftertragter. Jeg holder alle mennesker i den grad for drog, at mindst af alt jeg ville, at de holdt mig for klog. For menneskeheden, de vil dem altså hævne. Det vil jeg hader den af hele min evne. Og hele den yngværdige menneskehed, på alle til håbe er de bitter og vrede. Der gives dog virkelig dem, man må kalde... Nej, ingen der gives, jeg hader dem alle. Den ene på grund af hans lumpende karakter, den anden fordi han lumpenheden ser
og dog er for fejl til for dagen at lægge. Det had, den i retskaffende sjæle bør vække. Og denne usle fejlhed, hvor tjener den ej fræk, den kan jeg have proces med. Denne nedrige knægt. Man ser, han er en slyngel, trods masken han bærer. Og om hans slyngel streger, ej heller tvivl man nærer. Og dog, hans grimme fjæs er vel set alle steder. Man tager imod ham, smiler og viser ham hæder, og hvor der er en rang, en værdighed at nå, må selv de dygtigste for ham i skyggen stå. Guds død, kan det ej ærge en ærlig mand til døde, at se, hvor man bestandig kommer lasten i møde? De gør mig denne tanke så bitter og så mørk, at jeg vil fly fra verden og leve i en ørk. Åh Gud, lad verdens gang os ej så stærkt bedrøve. Mod menneskets natur bør man lidt skånsel øve. Må ikke altid se den med alt for mørkt et blik, og dømme med lidt mildhed om de fejl, som den fik. Jeg ser så godt som de vel de 100 ting, der heller måtte gå i et helt andet sving, hvis de har grund til vrede, har vist jeg det samme. Men jeg kommer ikke som de i fyr og flamme. Jeg finder mig rolig i menneskenes færd. Og sådan som han er, sådan tager jeg en vær. Jeg tror, at denne flema erkendes må af alle, for lige så fornuftig omtrent som deres galle. Men kan da denne flema, der råd for alting ved, kan denne flema aldrig i verden blive vred? Nu ser de for eksempel en ven dem forråde. Man stjæler, hvad de har, på den snedigste måde. Man skader deres rygte ved opspind og digt. Er flema så fremdeles endnu deres pligt? Hvad der i deres øjne på last og slethed tyder, betragter jeg som slægtens naturlige lyder. Det går på ingen måde mit hjerte mere nær at se en slet, en nedrig, en uretfærdig færd, end om jeg ser en grib, der over ådslet gaber. Grådige ulve eller ondskabsfulde aber. Jeg skulle lade mig flå på den lumpeneste manér, og ikke blive... jeg vil ikke tale mere. Hvor usel og for lav er deres tænkemåde. De burde også tie, hvis jeg måtte råde. Vær ikke slet så ilter til straks at yppe strid. Tænk hellere på processen, mens det endnu er tid. Processen? For den skal da jeg vil ikke sørge. Hvem skal der vel ellers, i fald jeg må spørge? Det skal min gode ret og fornuftens stærke magt. Og tale med en dommer er ikke deres agt. Nej, når min sag er god, kan for sig selv den tale. Ja, det kan den nok. Dog ved de af kabale. Nej, enten det er rigtigt eller galt, hvad jeg gør. Jeg rører af en hånd. Jeg synes dog, de bør. Jeg flytter af en fod. Så vil modparten ramme sit mål med list og svin. Ja, det er mig det samme. De kunne let tage fejl. Ja, det vil vise sig. Taber jeg, og så, det rører ikke mig. Netop denne sag skal klart for dagen lægge, om menneskene er så forvorpne og så frække. Om deres færden er så skændig og så slet, at man fornægte tør den soleklare ret. Nej, hør. Hvilket menneske? Jeg taber gerne sagen, når blot jeg dette punkt for rigtigt bragt for dagen. Hvis folk kunne høre, hvor vidt de dog kan gå, de vil lægge dem ud, det kan de stole på. Så blev det værst for folk. Men de spartanske sæder, som de med vold og magt forlanger alle steder, det strenge retfærdskrav, de som et panser bærer. Ser deres øje det hos den, som de har kært. Det undrer mig, at de, der så grundigt som belæret og bekendt med en verden, de afskyer og hader, trods alt, hvormed de nylig så strengt i rette gik, dog finder just hos den, hvad der fængsler deres blik. Og hvad der endnu mere min forbavselse vækker, er netop den person, de for andre foretrækker. Den ædle Eliant er dem af hjertet god. Den knipskar sinuel ligger for deres fod, de går dem koldt forbi, og knap det blik dem skænker. Kun Seliman kan holde dem fast i sine lænker. Og det skønt netop hendes koketteri og spot til nutidens sæder passer særdeles godt. Jeg fatter ej, hvorfor de til fælles mod tiden drager, når tidens fejl hos hende med stoisk ro de tager. Måske en fejl hos hende ej længere er så slemt. De ser dem måske ej, eller undskylder det. Nej. Den unge enke, jeg elsker, men mit øje ser klarligt hendes fejl, og jeg kender dem nøje. Jeg selv er den første, en skønt hun er mig kær, til både at se og fordømme hendes færd, og dog, jeg vil ærligt min svaghed bekende. Hvad mist mit hjerte fængsler, det finder jeg hos hende.
Vel ser jeg hendes fejl, og jeg dadede dem hårdt. Dog kommer min strenghed bestandigt til kort. Hun sejrer ved sin ynde. Jeg føler, at min flamme kan rense hendes sjæl, og tidens magt og lamme. Ja. Og hvis de kunne det, så fortjente de pris. Men tror de da, hun elsker dem? Ja, naturligvis. Jeg elskede hende ikke, hvis den ting ej var sikker. Nu vel. Men siden dette så klart for dagen ligger, hvordan kan så rivaler genere dem, min ven? Fordi en sjæl, der elsker, vil elskes helt igen. Og grunden til mit komme er just at sige hende, hvad herom jeg tænker, og hvad jeg har på sinde. Hvis valget her var mit, så meget blot jeg ved, så bad jeg Eliang om hendes kærlighed. Hun agter dem højt, og hvis de valgte hende, så valgte de en ædel, en elskelig kvinde. Der spørger jeg fornuften, jeg forud svaret ved. Men det er ej fornuften, der styrer kærlighed. Hvor nydig end jeg vil deres elskov ondt bebude, så må... Jeg fik at vide, at Eliante er ude, og Seliman er med. Jeg ville netop gå, der hørte jeg tilfældigt, de var her ovenpå. Så måtte jeg herop oprigtigt erklære, hvor højt jeg beundrer og agter dem, min kære. Alt længe har jeg følt, at de af alle mænd er den, som jeg allerhelst ville ønske mig som ven. Det sande vejr, jeg altid med glæde anerkender og hiver kun efter, at vi må blive venner. En mand der, som jeg i første række står, hans venskab er dog næppe en ting, man forsmår. Jeg taler til dem, som måske de observerer. Til mig? Ja, til dem, hvis det ikke generer. Nej. Kun må jeg tilstå, det overrasker mig. Som er en ære ventede jeg sandelig ej. Der bør de kun mit venskab som velfortjent betragte. En sådan mand som dem bør hele verden agte. Min herre. Staten selv var med, den så blot kan langt fra belønne dem så højt som den bør. Min herre. Selv de bedste, det må jeg rent ud sige, for dem står langt tilbage, er langt fra deres lige. Og jeg siger jer sandt hvert et ord. Og hvis jeg må bekræfte, hvad i mit indre bor, så tillad mig, min herre, dem til mit bryst at trykke og sætte ved deres venskab kronen på min lykke. Så er vi altså venner. Min hånd, jeg rækker frem. Tag den. Min herre. Hvad? Så de betænker dem. Min herre, de beviser mig alt for mig en ære. Men venskab bør os dog lidt mere helligt være. At åbne for den første, den bedste sin favn, det var dog vist at misbruge venskabets navn. Et venskab bør fødes af hjertet og forstanden. Og før man bliver venner, bør man kende hinanden. Hvem ved, om deres sind er det samme som mit? Om ikke begge to vi fortrød det gjorte skridt. Ja, sådan bør i sandhed en vis mand resonere, og derfor jeg agter dem kun så meget mere. Så lad først tiden knytte den skønne venskabspagt. Der over mig kan straks de befale, som sagt, kan jeg ved hoffet være dem til gavn på nogen måde. De ved, jeg er hos kongen, ikke ringe nåde. På mine svage råd, han ofte sætter pris og behandler mig altid på den venligste vis. Kort sagt, jeg er til tjeneste med hvad de begærer. Og da jeg deres dom, frem for alle andres ære, så lad mig begynde vort venskab. Vent lidt. Jeg viser dem et digt, jeg har skrevet. En sonette. Sig mig, om den fortjener i trykken at komme. De ved vist ej, hvor egen jeg er i mine domme. Forskån mig. Hvorfor? Fordi jeg er slem til at sige min mening en smule ligefrem. Det er just det, jeg vil. Jeg havde grund til klage, da jeg jo netop ønsker, jeg vil hensyntage, i fald de gør mig en fuld og klar besked. Nu vel da, som de vil. Begynd. Jeg er beredt. Sonette. Til det er en sonette, må de vide. Håbet. Til en dame, jeg særlig godt kan lide. Håbet. Det er ikke af den pompøse art. Kun et fint lille digt, smægten og sært. Det vil vise sig. Håbet. Kun ved jeg ej om stilen har fået, som man siger, tilstrækkeligt af
filen. Ej heller om de ord, jeg har brugt, behage vil. Ja, det vil vise sig. Det hele blev vist til på højst et kvarter, og jeg husker ej så lige. Jeg læs nu bare, tiden har ingenting at sige. Håbet. At håbet er en trøster, ved jeg vel. Jeg ved, at for en stund, hvor sorg det dør, men Phyllis, i kun stakket er vort held, når ingenting i håbets fodspor fører. Hvor fint. Hvor charmant. Det er vidunderligt. Hvordan de har den frækhed og synes godt om sligt. Vel viste du mig tit, du var mig god, men heller måtte mindre god du blive, og spærre på din godheds overflod, når håb er alt, hvad du mig har at give. Hvor det er elegant. Hvor versene falder. Hvor gider de dog rose det tanketomme skvaller? Skal i en evig venten jeg fortæres, skal med et evigt håb min flamme næres, der bliver graven snart mit hvilested. Din godhed, Phyllis, vækker kun min klage, til man har i kun håbløshed tilbage, når man skal håbe i al evighed. Den slutning falder prægtigt. Hvor elegant turneret. Gid selv du måtte falde for dit fjæs skamferet. Elendige smiger, så skete der i din ret. Jeg mindes ingen vers, der flyder så let. Gud stød. De smiger mig. De tror måske, det glæder. Nej, jeg smiger ej. Hvad gør du der for redder? Men de husker pagten, vi nylig sluttede her. Sig mig nu deres mening, aldeles ren og klar. Det er lidt vanskeligt, når der om sligt skal dømmes. Vi vil jo alle gerne for vort talent berømmes. Dog ytrede jeg engang til lige meget hvem, om nogle af hans vers, da han viste mig dem, at den, der holde vil på sin værdighed en smule, bør altid helst for andre sin skrivekløe skjule. Og den han er klog, som forstår at lægge bånd på sin lyst til at glimre for andre med sin ånd, og at man i sin trang til at vise sine værker let gør sig til nar, før selv man det mærker. Skal dermed måske være mig på hjertet lagt, at jeg må ikke digte? Det har jeg ikke sagt. Men jeg sagde til ham, at det digt, som ikke vækker begejstring i vores sjæl, til spot kun os ægger. Lad manden, der skrev det, end være nok så rar, man dømmer altid folk efter fejlene, de har. Men har de da noget mod min sonette at sige? Det har jeg ikke sagt. Men jeg viste ham til lige, at denne skrivesyge i vor tid især har ødelagt folk, der dog var bedre værd. Er jeg iblandt dem, og skriver jeg da dårligt? Det har jeg ikke sagt. Men jeg spurgte ham alvorligt, hvad pokker har dog dem på de digternykker bragt, og hvorfor vil de trykkes med djævelens vold og magt? Kun når en mand må skrive for blot at eksistere, og hans dårlige bog kan få lov at passere. Jeg råder dem, hold op med det vers skriveri, og indvig frem for alt ingen andre deri. Det navn som hæders mand, hvorved de dem glæder. Slip bare ikke det, for en indbildt digter hæder. For små der ved hjælp af en bogtrykker pjalt, at blive for en latterlig penneslikker kaldt. Det prikkede jeg for ham. Atter og atter. Ja, meningen er god nok. Og klart, jeg er den fatter, men må jeg ikke høre, hvorfor min sonette? Gem den i deres pult, først der går de ret. Dårlige mønstre har de haft for øje, og deres sprog forstår de naturligt. Ej, at føje. Hvad er nu det? At for en stund, hvor sorg det dølger. Og det er at ingenting i håbets fodspor følger. Og spare på din godheds overflod, når håb er alt, hvad du mig har at give. Og at man har ikke kun håbløshed tilbage, når man skal håbe i al evighed. Den billedrige stil, der er brug i denne tid, står både med sandhed og følelse i strid. Det er kun spil med ord, affekterte talemåder. Nej, det er ej det sprog, hvor i naturen råder. De gamle, de var plumpe, det er en afgjort sag, men sandere end vi var de i deres smag. Og højt over modens poesi, må jeg bekende, sætter jeg en gammel, enfoldig sang, som denne. Om kongen ville give mig
sin stolte stad Paris, og måtte jeg forlade min egen pige lille. Der svarede jeg kong Henry, behold din stolte stad, for jeg og min pige kan aldrig skilles ad. Stilen er forældet og rimet ikke rigtigt, men af sand poesi er der mere i dette digt end i alle de snirkler, som nu til dags man maler. For her er det sandhed og følelse, der taler. Om kongen ville give mig sin stolte stad Paris, og måtte jeg forlade min egen pige lille. Der svarede jeg kong Henry, behold din stolte stad, for jeg og min pige kan aldrig skilles ad. Således taler netop den sande kærlighed. Jeg ledte blot, min herre, så meget dog jeg ved, at jeg for denne enkle naturlighed vrager det hele flit og stas, der nu så højt med her. Jeg holder desuagtet endnu på min sonnet. Ja, de har deres grunde, det fatter man let. Men jeg har også mine, og de må ikke fordre, at mine skal bøje sig efter deres ordre. Det er mig nok, at andre har blik for dens værdi. De lader, som de har det, men det er hykleri. De tror måske, at de har alverdens visdom inde. I fald jeg roste digtet, de ville selv det finde. Så pyt med deres ros. Jeg kan leve uden den. Det bliver de også nødt til, min fornemme ven. Det kunne være morsomt, om de ville skrive et digt, jeg kan se, hvordan det ville blive. Det blev desværre lige så dårligt, måske, men så fik heller ingen produkter at se. De er noget myndige og hårde i deres domme. Ja, hvis de ønsker virak, skal ej til mig de komme. De tager det, lille herre. Lidt strengt med deres kald. Vist ikke, store herre. Jeg tager det som det skal. Nok, mine herrer, nok det ej for dem sig sømmer. Ja, vist, jeg har uret. Jeg gerne pladsen rømmer. Jeg byligste tjener. Jeg anbefaler mig. Jeg bødigste tjener. Må jeg følge dem på vej? Oprigtigt. Det er det. Men hvad er hele takken? At de igen har fået en uven på nakken. Ordentligt og roses, det så jeg meget godt. Tal ikke mere til mig. Men lad mig være blot. Det er for galt. Forlad mig. Men jeg... Lad mig dog være. Så hør. Jeg vil ej høre. Men... Går de ej. Men kære... Husk det, det er for galt. Følg ikke mine skridt. Jeg viger ikke fra dem. De kender mig kun lidt. Hvis jeg, madame, må sige min mening åbent her, så er jeg ikke rigtig tilfreds med deres færd. Det er med stor bekymring, jeg ser, hvordan de handler. Og snarlig vist vort venskab til kulde sig forvandler. Ja, jeg kan ikke nægte, for mig ser det ud, som om det måtte komme en gang til et brud. Min bedste herre Alcest, må de har fulgt mig hjem blot for at yppe strid imellem mig og dem? Jeg ypper ikke strid. Jeg ser blot med smerte. De åbner for den første, den bedste deres hjerte.
De driver med en tilbeders skare deres spil. Og det har jeg lidt ondt ved at vende mig til. Så grundløs en beskyldning med sindsro, jeg tager. Kan jeg gøre ved, at jeg herrene behager? Og når de samles om mig i beundrende flok, så skulle jeg vel jage dem bort med en stok. Nej, det er en stok, madame, de behøver. Men et hjerte, der nøjer og vejer og prøver. At deres skønhed blænder, ja, det kan jeg forstå. Men alle dem, den blænder, dem holder de på. De kommer mildt i møde, enhver som våben strækker, og hos hver enkelt er dem det samme håb, de vækker. På denne måde holder de med en sikker hånd dem alle i det samme ubrydelige bånd. Trak de dem lidt tilbage, de skulle snart erfare, hvor tyndt der ville blive de sukkende skare. Men sig mig i det mindste ved, hvilken tryllekunst klitaundre er steget så højt i deres gunst. På hvilken fortjeneste, på hvilke høje dyder begrunder de det værd, han i deres øjne nyder. Er det hans lille fingers mærkværdigt lange negl, der pludselig har gjort ham til alle dyders spejl? Eller går det mod dem, som de andre har håret, hans dejlige blonde paryk dem bedåret? Eller muligvis er det de vældige hoser, han skylder den lykke, hvor er han sig roser? Eller er det hans latter, hans høje falset, der således har dem betaget komplet? Hvor kan de så bitter, så uretfærdig være? De ved jo godt, hvorfor jeg holder ham i ære. De ved, han har lovet, at han vil stå mig i bi efter evne i den sag, jeg er indviklet i. Tab heller den proces. Det smerter mig at vide, at de tager imod besøg af en, jeg ej kan lide. De er deres skinssyg på alle og enhver. Fordi jeg ser, at verden bliver modtaget her. På skinssyge griller bør netop ej de falde, når jeg er lige høflig og venlig mod alle. Langt mere grund de havde der til at blive vred, hvis jeg en enkelt viste min hele venlighed. Men jeg da, som de mener, har skinsyge griller. Hvad er det der mig, som fra de øvrige skiller? Den lykke at vide dem elskede, min ven. Hvad grund har mit hjerte der til at tro på den? Jeg synes dog, de ord, de nu har hørt mig sige, bør kunne få den stærkeste tvivl til at vige. Hvem borger mig derfor? At før selv måske de tror, de ej de andre trøster, med de selv samme ord. Det var nydeligt sagt af en bejler, må jeg sige. Deres tanker om mig må være mærkelige. Nu vel, for at spare dem den tvivl, jeg har vagt, så tager jeg nu tilbage hvert ord, jeg har sagt. Bedrag så kun dem selv. Jeg er ikke mere dem enser. Desværre, jeg elsker dem over alle grænser. Jeg skulle takke himlen for alt, hvad jeg har lidt. Hvis blot mit stakkels hjerte engang igen blev frit. Jeg kæmper efter evne. Jeg har ej anden længsel end længderne at bryde og sprænge mit fængsel, men ej min vilje rokker den tunge fængselsdør. For mine sønders skyld må jeg elske dem som før. Unægteligt. De elsker med en varme uden lige. I dette punkt må alle de andre pladsen vige. Min elskov kan ej skildres. Begribes kan den ej. Ingen i hele verden har elsket som jeg. Men måden er ny. Det må man bekende. De elsker alene for at komme til at skænde. Deres flamme får luft i et dårligt humør. Så gnaven en elsker så man vist aldrig før. Det beror kun på dem, om striden skal endes, og vreden til fryd og til lykke skal vendes. Lad os nu tale åbent med fredeligt sind. Hvad er det? Akast. Lad ham kun komme ind. De er dog heller aldrig et øjeblik alene, hvorfor vil dog ingen de adgang formene, om også en og anden engang forgæves gik, så fik vi dog til gengæld et roligt øjeblik. Men de ved dog vel ikke, at jeg er kast skal støde. Han kunne meget godt lidt mindre hensyn møde. Han tilgav mig aldrig. Fik han mistanke om, han ikke var velset, så ofte han kom. Hvad det skulle skade, det ser jeg ikke rigtigt. Jo, en mand som er kast må behandles forsigtigt. Ved hoffet, der gælder just den slags folk som han, der gør de meget lykke. Jeg ved ej selv hvordan. Alle vegne har de hjemme, overalt har de stade. Gavn gør de ikke stort af, men de kan gøre skade. Og man end forresten er nok så godt garderet,
At bryde med de herrer ville være forkert. Ja, hvad det så gælder, hvordan det så kan falde. De savner aldrig grunde til at tage imod alle. Forsvare deres sag, det gør de altid godt. Lidt tendre, madame. Ja, det manglede godt. Hvor vil de hen? Jeg går. Nej, bliv. Og hvorfor blive? Bliv. Nej. Men jeg vil det. Jeg kan det mig beskrive, hvor disse herres par, den synes mig tom og tynd, og fordrer, jeg skal høre på dem. Det er synd. Men jeg vil det, jeg vil det. Nej, jeg er i flugten tager. Så gå. Eller bliv. Gør, som de selv behager. Begge de to markier fulgte med herhjem. Det er vel blevet meldt dem? Javel, sæt stole frem. De er her endnu. Jeg har bestemt mig om. Til mellem dem og mig skal de fælde deres dom. Nej, så 10 dog. De skal vælge, det er en afgjort sag. Det er jo fra forstanden. Og det er nu i dag. Nej. Tag en beslutning. De spørger, kan jeg vide. Hvis ikke de må træffe deres valg, det er på tide. Jeg kommer fra Louvre. Blæk, vi skulle se, hvor latterlig Cleonte ved Løven har sendt til. Har man dog ikke en ven, der kan ham sige, at hele hans facon og manér er uden lige? Men han skaber sig bestandig så komisk. Det er sandt, at alle må finde ham ekstravagant. Og møder man ham atter, når nogen tid er gået, er højere endnu hans nøjagtighed noget. Vil de have nøjagtige mennesker beskeden? Jeg kommer just fra en af de værste, jeg ved. Damon, som med sin snak i en time eller mere, tvang mig til i solskin til fods at spacere. En døjerlig patron. Han har et eget sving på at bruge mange ord for at sige ingenting. Han holder lange taler, men hvad man får at høre, er lutter tomme lyd, der går forbi vort øre. Begyndelsen er god nok, og samtalen snart vil gå løs imod næsten med stigende fart. Men så, Timon, der. Han er heller ikke dårlig. Fra isen til foden, så mystisk og alvorlig. Han ser forvirret på dem, i det han går forbi. Har intet at bestille, og aldrig en time fri. Med 1000 grimasser han alting forklarer og plager livet af os med sine dækkedarer. Altid skal han viske som en hemmelighed, hvad der slet ikke er det. Og hvad alverden ved. Den mindste bagatel som et under han betragter og siger selv, Gud da, med mystiske fakter. Og Giralde, madame. Nej, hvor herres fri. Bestandig skal han give det fine parti. Han ind i de fornemme kredse sig presser og taler kun om hertuger, prinser, prinsesser. Al fornemhed beruser ham. Og aldrig han ved om andet end hunde og heste besked. Han siger du om folk af de højeste stænder. Og her foran navnet er noget, han ej kender. Med Belize er han meget intim, så vidt jeg tror. Den lille gås, hun siger jo aldrig et ord. Hver gang hun kommer, lider jeg kvaler uden lige af lutter forlegenhed for, hvad jeg skal sige. Hendes ord er så knappe og så korte og så få, at konversationen hvert minut går i stå. Og man er lige nær, i fald man tror, man råder på hendes tavshed bod ved diverse talemåder om vejr og vinden. Om det er koldt eller hit, eller regn eller solskin. Det hjælper lige lidt. Hvis så endda en lille visit, man kunne håbe. Men hun kan gerne sidde en time og måbe. Man gaber i smug, og man ser på sit ur, men hun bliver siddende så stiv som en mur. Hvad siger de der om adressen? Nej, den skryder. I topmålet egoisme, sig selv kun han nyder. Han raser mod hoffet, fordi man ikke der tilstrækkeligt har blik for hans mageløse vejr. Til ingen kan en post, et embede skænkes, uden at han straks i sin værdighed krænkes. Men den unge Cleonte, hos hvem man dagligt ser det allerbedste selskab, behager han dem mere? Det kan jeg ikke sige. Hans kok er en mester, og det er hans bord og ikke ham, man gæster. Ja, alt hvad han serverer skal være komplet. Når blot han ej serveret sig selv som ekstra ret. Hans flove person er en ret, som forspilder nydelsen ved alle hans ydbigilder. Hans onkel,
Damis er overmåden net. Han er en ven af mig, og de har ganske ret. Ja, en brav, forstandig mand, hvis væsen mig behager. Men efter åndrighed han alle tider jager. Bestandig på stylter. I alt, hvad han har sagt, man mærker, han vil have et åndrigt indfald lagt. Og efter han begyndte det lærte sving at tage, er intet ham tilpas. Bestandig skal han vrage. I alting ser han fejl. For det går ikke an at rose nogen ting, når man er en åndrig mand. Han tror, at kritik er et tegn på lærdomsfylde, at det er et tegn på dumhed at beundre og hylde, og at man står hævet over tiden, når man blot i alle tidens værker ser noget lavt og småt. Al konverseren rammer en også hans dadel, at synke ned til den var at krænke åndens adel. Med korslagte arme og overlegen dom, han ser med yngsomst ned på, hvad andre taler om. Pavle, portrættet ligner på en prik, må jeg sige. Ja, et afmale folk har de ikke deres lige. Ret så, mine venner. Fra hoffet. Klem på. Skån ingen. Lad hver sit tilbørlige få. Dog er der ikke en af dem alle, som I ikke møder med udstrakt hånd og med venlige blik og falder om halsen og forsikrer med ed, at de er hans ven nu og i evighed. Det er ikke til os, de skal henvende dette. Det er til madame, de må dadlen rette. Nej, netop til dem. Kan de næste til dem, hvis latter og smil for bagtagelsen fremme? Det er ved deres virak, ved deres vamle smiger, at hendes satire og spot bestandig stiger. Hun ville aldrig være så vas i sine ord, hvis ej hun var så sikker på deres bifaldskor. Så derfor må smigerne ansvaret bære for alle de laster, de føder og nærer. Men hvorfor tager de pludselig disse folks parti? De ville jo fordømme deres fejl så godt som vi. Hvor skulle han vel mene, hvad alle andre mene? Han må bestandig stå med sin mening alene. Til hvad der frem for alt i hans sjæl har slået rod, er lysten til altid at sige imod. Han lider ej at være med andre i forening. Han holder sig bestandig til den modsatte mening, og ville vist betragte det næsten som en skam, ifald han så, at nogen delte mening med ham. At sige imod er den største fryd, han kender. Ja, stundom mod sig selv sine våben han vender og kæmper imod det, han selv har brugt som grund, når blot han bare hører det i en andens mund. Latteren ser jeg, på deres side har de. Brug de kun mig fremdeles til skive. Hvad så? De kan dog ikke nægte, at de altid står på vagt og kommer i harnisk ved, hvad der bliver sagt, og deres arme blusser op og giver skoser, hvad enten man så dadler, eller man så ros. Gudstød! Ja, dertil er jeg der i min gode ret, når menneskenes mening bestandig er slet. Når man til alle tider er vidne til, hvorlunde de roser uden grænser og dadler uden grunde, men om det så skal blive mit aller sidste ord. Deres morskab er mindre uskyldig, end de tror. Og det er ildehandlet i deres sjæl at klække de lyder op, som andre til last man vil lægge. Tillad mig at bemærke, at de må tro mig, om de vil, men lyder hos madame har jeg aldrig mærket til. Af ynder af skønhed, jeg skuer nok hos hende. Men hendes lyder, nej, dem kan jeg ikke finde. Des bedre kender jeg dem. Det ved hun meget godt. Jeg dølger dem ikke, jeg lægger dem blot. Jo renere kærlighed, des mindre smiger, og den man elsker højest, man altid sandhed siger. Og hvad det mig? På døren, jeg jo, den elsker flok, der aldrig kunne rose mine svagheder nok. Og aldrig finde ord tilstrækkeligt skønne til alle mine ekstravagancer at lønne. Sand kærlighed forbyder altså efter deres lov at være hensynsfuld. Man må kun være grov. Kun den i deres øjne for ret forelsket gælder, der stadig på den elskede skælder og smælder. Om denne lov ej bryder sig kærligheden stort.
Hver elsker priser netop det valg, han selv har gjort. Hos den elskede finder han intet at dadle. I alt ser han fortrin, som smykke og adel. En mangel hos hende, han betragter som en pryd. Og har hun en fejl, bliver den straks til en dyd. Er tængen nok så mørk? Hun er en skøn brynette. Den blege med jasminen om rangen kan trætte. Den mager er så smækker og smidig som en pil. Den fede er et billede på majestætisk stil. Den sjuskede, hvis skønhed just ej så let man aner, betegnes som naturlig i alle sine vaner. Kæmp inden er en guddom, hvis mage ej er kendt. Dværginden et vidunder, fra selve himlen sendt. Den stolte har en sjæl, som en verden kunne rumme. Den snedige er åndrig, og hjertens god den dumme. Den snaksomme roses for den livlighed, hun har. Den stumme er blufærdig, beskeden og rar, således ved en elsker i sin lidenskab at finde selv fejlende skønne hos den elskede kvinde. Og jeg påstår, at... Nej, hold nu inde lidt. Og lad i galleriet os gå et par skridt. Hvorledes vil de gå? Madame! De ser deres frygt er aldeles overflødet. Bliv de kun, mine herrer, men vil de huske på, at før de er gået, agter jeg ej at gå. Ja, det er så mit besøg blot ej må madame besvære. Så kan jeg blive hele dagen, om så skulle det være. Når jeg blot kan møde ved kuséen i dag, så hindres jeg ikke af nogen anden sag. Det var vel deres spøj. Nej, lad mig atter sige, vi skal se, hvem af os, der først må pladsen vige. Der er en mand, der siger, han har et ærend, som han endelig straks må tale med dem om. Sig ham, jeg intet ved, hvormed det sådan haster. Han har en frakke på med træsser og kvaster og skyder lagt i næ. Se efter, hvem det er, eller lad ham komme ind. Hvad søger de her? Kom nærmere. Min herre, jeg skulle bare melde. Sig de kun højt og frit, hvad de har at fortælle. Den høje marskal ret har skikket mig herhen med stævning til det møde øjeblikkeligt hos den. Med stævning til mig? Ja. Hvorpå lyder klagen? Det er bestemt Oron, der har indanket sagen. Hvordan? Oron, der han i striden for nylig kom angående et digt, han ikke syntes om. Nu vil man vel de stridende parter forlige. Er et skridt fra min mening, man får mig til at vige. Men ordren må lydes, følg derfor hellere med. Hvorledes skal forlige mellem os finde sted? Tror retten der måske den har magt til at dømme mig til de slette vers og drose og berømme? Jeg siger igen, hvad jeg mener fuldt og fast. De er usle. Ja vel, men sig det mindre krast. Jeg bruger ingen omsvøb. Jeg holder mig til sagen. Så læg dog en smule med gøvlighed for dagen og kom. Javel, jeg kom. Men ingen skal få mig til at skifte mening. Ja, lad os bare gå. Med mindre kongen selv skulle ville mig befale at rose de vers, hvorom det her tale, så bliver jeg ved mit. Det hele digt er slet, og poeten burde hænges. Hvis der sket, har man ret. Husk nu, at det er selv. Jeg vidste dog ej, at jeg var så morsom. Så gå dog deres vej. Gå derhen, hvor de skal. Men jeg kommer atter hid, så hurtigt jeg kan, for at ende vor strid.
sur le pont d'Avignon. Herre Marquis, du synes så fornøjet og tilfreds, som om lykken dig rigtig havde føjet. Jeg svarer mig nu ganske ærligt, når jeg spørger dig, at har du så meget grund til at være så glad? Pavle, når alt jeg ret i betragtning vil tage, så ser jeg dels ingen grund til at klage. Jeg er rig, jeg er ung, og jeg hører til en slægt, som nævnes alle vegne med hæder og respekt. Jeg tror, ved den rang, som min fødsel mig giver, ej let noget embede nægtet mig bliver med hensyn til mod. Som især man regner med, så har jeg uden selvros. Hjertet på rette sted. Det er ej længe siden, jeg høstede ære af en temmelig alvorlig og dristig affære. Hvad åndrighed angår, det har jeg og smag. Til at dømme uden kundskab om alle mulige fald. Går der en ny komedie? Det er min største glæde, så har jeg på selve scenen som smagsdommer sædet. Og til alt, hvad aktørerne godt kommer fra. Jeg klapper om alle kræfter, eller siger ofte Jeg er temmelig smidig, har en ypperlig talje. Og tænder så hvide som den hvideste emalje. Min påklædning, den ros jeg altid får, at ingen sig bedre på den sag forstår. Jeg er agtet overalt. Og jeg glæder mig både ved damernes gunst og ved kongens højenåde med dette markis. Jeg skulle næsten tro, man, hvor det så er, kunne slå sig til ro. Men når du andet steds kan bedåre de smukke, hvorfor går du der her og spilder dine sukker? Jeg? Mener du mig? Jeg kender af den kunst at sukke for en skønhed, som nægter mig sin gunst. Lad folk uden verden og uden rutine. Lad dem gå omkring med en smægtende mine og kåre for den skønne og trylle om et smil med tårer og suk i den tragiske stil. Og prøv på at bøde ved langvarig koren på de mangelfulde evner, de fik af naturen. Men folk af min kaliber og markis er ikke skabt til at give lang kredit, og måske se summen tabt. Hvor højt man end også de skønnes vejr vil sætte. Man bør dog også holde på sit eget medrette, og vil nogen beære os med et hjerte som mit, så siger de rent ud, man får det ikke frit. Kun efter fælles indskud og fælles avance fås her som alle vegne den rigtige balance. Så mener du, Marquis, du vinder her dit spil? Det mener jeg, Marquis, og jeg har grund dertil. Jeg forsikrer dig, at du tager fejl, du kære, og du smiger dig selv, og blind må du være. Du har ret, jeg smiger mig selv, jeg er blind. Jeg tror, at du gør lykke. Hvorfor er det derhjemme? Jeg smiger mig selv. Lad mig kun høre. Jeg er blind. Lad mig se de beviser, du kan føre. Skuffer mig selv. Har Celimane måske hemmeligt ladet dig sin sande mening til? Nej, hun håner mig blot. Så må du alting vide. Jeg hentede mig en kurv. Hør nu her, spøj til side og fortæl mig, hvilket håb hun dine ønsker gav. Mig kan hun ikke udstå, kun dig hun holder af. Hun hader mig. For mig står der nu blot tilbage at hænge mig en af de allerførste dage. Hør nu en gang, Marquis. Lad os ende denne krig, og derimod slutte et ærligt forlig. Den af os, der kan bringe et sikkert tegn til veje, at der viser holder Celimans gunst i eje, at han skal beholde pladsen. Og modparten må ej længere som rival i vejen ham stå. Pablo, det er et forslag. Jeg meget godt kan lide, at jeg går ind på det. Det var let nok at vide. Madame! De her endnu. Jeg knækkede af dem. Jeg hørte lige nu, at en vogn kørte frem. Ved de, hvem det er? Nej. Arsinoe er ene. Hun spørger efter dem. Hvad vil dog denne kvinde? Iliante til stede, hende taler hun med. Men hvad vil hun mig? Hvorfor må jeg aldrig have fred? Hun er kendt som en snærpe på torve og gader, og hendes fromme væsen er kun påtagende lader. I grunden er hun værslig og gør, hvad hun kan, men hidtil forgæves på at fange en mand. Misundelige blikke hun til en andens hænder, fordi man er fuldt af elskværdige venner, og ensom og forladt, med bitterhed i sind, raser hun mod tiden og finder den blind. Med snærperi og strenghed søger hun at bøde på hele sit livs forfærdelige øde. Og for at redde skinnet hun viser foragt for det, som selv hun mangler, for skønhedens magt.
Dog ville hun næppe en tilbeder vrage, men plager selv alcest med sin kærlighedsklage. Hver gang hun ser ham vise mig nogen venlighed, tror hun, det er et ram fra hende og er vred. Og det skænsyge sind, vågner hun lider. I stilhed går ud over mig til alle tider. Kort sagt, hun er så dum, at jeg ved ikke hvad. Hun bærer sig så stygt, så tåbeligt at... Nej, hvad må jeg takke for denne store ære. Jeg var som en ganske urolig for den kære. Jeg kommer for at råde dem til deres eget vel. Hvor venligt. Jeg må rigtig nok prise mit held. Og det var betænksomt, at de herrer sig at fjerne. Men vil de ikke sidde? Nej tak. Jeg står ret gerne. Madame, det sande venskab bør vise sig især i sådanne ting, man mistillægger værd. Og der nu ingenting kan mere vigtigt være, end hvad der berører vort rygte og vor ære, så var det netop herom, jeg ville bringe frem en ytring, der viser, hvor højt jeg sætter dem. Jeg var i går til stede i en meget fin og dannet familie, hvor man talte om dem i blandt andet. På deres gode sider man savnede ikke blik. Men i det hele var det dog ikke ros, de fik. Den mængde folk, som stadig til deres hus de trækker, deres eget lette væsen og den opsigt, det vækker, blev omtalt på en måde, som ikke var let og strengere bedømt, end det vist nok var ret. At jeg efter evne forsvarede dem mod slige beskyldninger, behøver jeg vel ikke at sige. For deres gode hjerte jeg frejdigt indestod, og påstod hele tiden, at meningen var god. Men der er et og andet, det har de selv erfaret, som med den bedste vilje ikke let er forsvaret, og heri må jeg give de onde tunger ret. At de skader dem selv ved at leve så let, at de dem for verden i falsk belysning sætter, at alle slags historier man om dem beretter, og at de kunne godt, hvis de brød dem derom, udsætte dem mindre for verdens vrangedom. Ikke fordi jeg tror, der er virkelig fare for sådanne tanker med himlen bevarer, men efter skinnet dømmer så let den store flok, og at man ved sig bryde fri, er ingenlunde nok. De er for klog, madame, til ej at ville lytte venligt til mit råd og drage det til nytte. De ved, det er ene og alene kommet frem af hensyn til det venskab, der knytter mig til dem. For deres råd, madame, ved jeg næppe, hvorledes jeg skal takke. Og langt fra at vredes, skal gerne straks jeg være til tjeneste igen og give dem et råd som en virkelig ven. De viste deres venskab for mig ved at melde om alle de historier, som folk og mig fortælle. Jeg vil vel følge et godt eksempels magt, at også de kan vide, hvad om dem, der bliver sagt. Jeg var forleden dag i besøg hos nogle venner, folk hvis fortjenester vi begge anerkender, på forskellige mennesker talen der kom, og dem og deres vandel talte man også om. Man roste just ikke det eksempel, de giver, ved al deres strenghed og deres fromme iver. Den affekterte alvor, de bærer som til pryd. Den evige talen om ærbarhed og dyd. Det væsen, de gør, så snart de tror at høre et tvetydigt ord, hvorfor kun de har ører. Den stærke tro, de nærer til deres eget vær. Den ringeagt, de føler for alle andres færd. Den strenghed, hvormed de præker og formaner om ting, hvis slette sider aldeles ingen aner. Alt dette. Undskyld, jeg taler så frit. Det blev ikke just omtalt så overmåde blidt. Hvorfor var deres ord? Er minen så alvorlig? Med hendes sande væsen stemmer det kun dårligt. Ganske vist er hun punktlig med faste og bøn, men hun banker sine folk og beholder deres løn.
I kirke er hun ofte. Hun omgås gerne præster, men bøder med sminke på skønhedens rester. Hun skjuler på billeder en nøgen arm og fod, men virkeligheden har hun ingenting imod. Jeg tog dem i forsvar, som de jo nok kan vide, og sagde, at det var ondskab fra deres fjenders side. Men ikke en eneste ville stå mig i bil. Man mente, de nok hellere burde tage det parti at tænke lidt mindre på andre folks vegne, og så måske til gengæld lidt mere på deres egne. Til man må nøje kende sit eget forhold, før man prøver på at feje for nogen andens dør. Og vil man give andre eksempel og lære, bør først og fremmest selv man eksemplarisk være. Det er desuden rådeligst, om man i værste fald betror den sag til dem, der fik det rette kald. De er for klog, madame, til ej at ville lytte venligt til mit råd og drage det til nytte. De ved, det er ene og alene kommet frem af hensyn til det venskab, der knytter mig til dem. Jeg ved, når man dadler en anden, må man vente, at dadlen gerne kommer tilbage med rente. De svarede dog næsten forbittert, så jeg tror, de har vist følt dem stødt ved mine velmente ord. Nej, kære, tværtimod. Det var virkelig et gode, om den slags venneråd kom almindeligt i mode. De ville, når de kom fra et godt og ærligt sind, fordrive selvbedragets forblændende skin. Vi kan så godt fremdeles, hvis det er deres mening, på denne måde hjælpe hinanden i forening, ved ret at huske på og sige ligefrem, hvad de får at høre om mig, og jeg om dem. Nej, madame, om dem får jeg ingenting at høre. Mod mig derimod er der klager nok at føre. Hvad ros og dadel angår, så er det en sag, hvor meget kommer an på alder og på smag. En tid er bestemt for de galante roller, en anden på det dulte og snærpede holder, og det er klogt at vælge det sidste parti, når ungdomstidens skønhed og glans er forbi. Man skjuler derved meget, som ikke længere klæder. Muligt en gang jeg selv i dette fodspor træder. Tiden forandrer meget, men madame, de forstår, man spiller nødig snærpe, når man er 20 år. Et meget lille forspring er det, hvorom de taler. Og temmelig stærkt af deres alder, de praler. Den smule, man er ældre end de, har ingen grund til at tage så myndige ord i deres mund. Og jeg må rent ud sige, det er mig en gåde, hvorfor jeg behandles på så mærkelig en måde. Og mig er det en gåde, jeg ikke kan forstå. Hvorfor deres vrede altid ud over mig skal gå. Hvorfor er det altid over mig, de fører klage. Kan jeg for, at frierne har trukket sig tilbage? Når jeg nu er så heldig at vinde folks behag, og derfor bestormes hver evige dag med bønner, som scorede så slemt i deres ører, er fejlen der min? Hvad vil de, jeg skal gøre? De har jo også chancer i dette lykkespil. Stil de blot deres fælder op, så meget som de vil. Og tror de der virkelig, man har lyst til at tænke på, ligesom de i massevis at lænke tilbederne skare, som om man ikke ved, hvor dyrt man må betale for deres udholdenhed. Mener de der, at nogen, som ved, hvad verden byder, kan tro, de fængsler mængden ene ved deres dyder, og at dens lyster er så ædel natur, at det er deres indre, hvortil man gør kur. Man er da så klog, at skinnet ikke blænder. Man narrer sig så let. Og mere end en, jeg kender, som både har skønhed og elskværdighed nok, men dog ikke samler sig elsker i flok. Man vinder ikke hjerter, derpå man let sig slutter, når ej på alle måder med avancer man rutter. For vores smukke øjnes skyld gør ingen sig besvær. Skal ilden ikke slukkes, må lønnen være nær. Vær derfor ej så stolt, at trofæerne de ejer. Men kom i hu, de skyldes en meget tvivlsom sejr.
Stem lidt, om de kan. Deres skønhedsovermod. Og se ej ned på andre, som om så højt de stod. Ifald man misundte dem de sejre, de vinder, så kunne man jo gøre ligesom de og andre kvinder. Og vise, hvor overmåde let det går til. Og få en flok elskere. Hvis det er det, man vil. Ja, madame. Det skulle de virkelig gøre. Det var morsomt at se, hvortil det ville føre. Og uden nok, madame. Skal vi ikke sige stop? Det kan let gå for vidt, hvis vi ikke hører op. Jeg skulle være gået, og det er for længe siden. Men min vogn lader mig vente langt over tiden. Nej, jeg beder dem blive. Hvorfor dog haste hjem, hvor dog alligevel ingen venter på dem? Dog, nu skal mit selskab ej længere dem genere. Nu skal de få et andet, som behager dem mere. Her kommer en herre. Just som fra himlen sendt. Han har vist et bedre konversationstalent. Nu må jeg gå, Alceste. Jeg har et brev at skrive, som det har hastværk med. Jeg beder dem at blive og tale med madame. Hun bliver ikke vred. Det er jeg ganske vis på, for min uhøflighed. Der er andet for. De må finde dem i dammen og underholde mig, indtil min vogn er kommet. Og jeg må prise lykken, for det bedste jeg ved, er at tale med dem i al fortrolighed. Folk, hvis høje dyder er kendte alle vegne, kan altid på kærlighed og agtelse regne. De rager så højt iblandt de andre frem, at jeg føler for alt, hvad der vedkommer dem. Gud give, man snart ved hoffet ville fatte, hvor meget de er værd, og rigtig dem skatte. Jeg til klage har de grund, og jeg harmes lige frem hver dag, jeg ser, der ingenting gøres for dem. For mig, madame, hvad adkomst har jeg til statens støtte? Har jeg vel nogensinde gjort staten nogen nytte? Hvad grund har jeg til klage? Hvad godt har jeg da gjort, at man om mig ved hoffet skulle bryde sig stort? Det er just ikke altid fortjenesten, der skyldes, at forskellige ved hoffet både æres og hyldes. Lidt helmer dertil. En gunstig lejlighed. Og når man nu om deres fortjenester ved, at de... Jeg beder forskåne mig for mere om dem at høre. Med dem har man intet ved hoffet at gøre. Og der blev nok at passe, ifald man skulle der opspore fortjenester hos alle og enhver. En sjælden fortjeneste bryder selv sin bane. Og deres bliver omtalt af flere, end de kan ane. Jeg ved for eksempel, folk som er så lidt formår. Man roser nu, madame, jo alle, og jeg bryder mig ikke om en ros, som ingenting betyder. Man priser stort og småt, og alt er nu til dags lige herligt og godt. Man drukner i beundring i rosen og prisen. Jeg selv min kammertjener har været i avisen. Dem selv mere frem. En stilling ved hoffet, det var noget for dem. Hvis blot de havde lyst, så fandt man nok en måde, hvorpå man fik fat i de rigtige tråde. Jeg kender mere end en, som af hensyn til mig ville arbejde for dem og bane dem vej. Hvad skulle jeg dog der næppe nogen gives, der mindre end jeg ved hoffet kunne trives? Den smidighed i ånden, der tumler sig så let i hoffets regioner, den mangler jeg komplet. Nu vel i fald de er dette tema ked, så lad os hellere tale om deres kærlighed. Hvis de vil have min mening oprigtigt at vide, så helst jeg deres atro vendt mod en anden side. En meget bedre skæbne er de i sandhed værd, og de er alt for gode til den, de er kære. Sig mig engang, er det gået dem at minde, at den omtalte dame er deres veninde? Det husker jeg nok, men det er meget hårdt, at man dem ikke kan lede fra disse kvaler bort.
Det gør mig så ondt, de er hildet i lænker, imedens man dagligt dem spotter og krænker. Hvorledes skal jeg takke dem? Nok som fordi de viser min sag så meget en sympati. Hun er min veninde, og jeg siger det med smerte. Men hun fortjener ikke en ærlig mands hjerte. I hendes bor kun svin. Måske er de ret dog, at sen i sjælen er ikke så let. Men deres fromme hjerte, hvor kan det dog nænde at vække i mit en bekymring som denne? Jeg vil de så nødig have sandheden frem, så kan man til stille den ting er meget nemt. Nej, tværtimod, madame. Man ønsker just at kende den hele fulde sandhed, at tvivlen kan få ende. Men lad mig sige dem, jeg sætter ikke pris på andet end et klart og fuldstændigt bevis. Nu vel, det er nok. De skal få lys i sagen. Det hele rænkespil skal blive bragt for dagen, og alle intrigerne klart stillet frem. Hvis de vil gå med mig et øjeblik hjem. Der findes et bevis, så hver en tvivl må svinde, og de vil tabe troen på den rænkefulde kvinde. Kan så en anden flamme få rum i deres bryst? Så kunne det jo tænkes, man vidste en trøst. Jeg aldrig var et sind så stridigt at agere, og aldrig et forlig så svært at arrangere. Man prøvede med det gode, og man prøvede med magt. Han stod standhaftigt på, hvad han engang havde sagt. Så løjerlig en sag er vist aldrig forekommet. Så svært faldt det vist aldrig at enes om dommen. På hele resten, sagde Alceste, jeg gerne slår af, men dette ene punkt kan jeg ikke vige fra. Hvad klager han over? For hvad vil han mig sigte? Er der hans ære krænket, fordi han ikke kan digte? Kan jeg gøre ved, at mit råd kom ham på tværs? Man kan godt være hæderlig og skrive slette vers. Den ting har ikke noget at gøre med hans ære. Jeg anser tværtimod herr Oran for at være både tapper og galant. En adelsmand komplet kort. Alt hvad de vil. Men som digter meget slet. Den eneste lempelse han indlod sig på, og det holdt meget hårdt ham dertil at formå, var disse ord, som han selv holdt for meget milde. Jeg kan ej skifte mening, hvor gerne jeg end ville, men ønsker oprigtigt, at jeg kunne give dem ret og dømme noget mildere om deres sonet. Og det slog man sig til tåls med, og fik på minuttet deres hænder i hinanden, og dermed sagen sluttet. Ja, mærkelig er han i sin hele levevis. Men jeg må ærligt tilstå, jeg sætter netop pris på den oprigtighed, han viser alle tider. Et præg af heroisme, den har, som nok jeg lider. Det er en sjælden egenskab, i vor tid især. Og det var godt, om alle ville skønne på den svær. Og jeg jo mere jeg ser ham, des mindre begriber jeg den lidenskab, der fylder hans indre. Med hans karakter forstår jeg ej, hvordan jeg elsker til en kvinde, man så betages kan. Og mindst af alt forstår jeg, at han har kunnet finde i deres kusine sit hjertes herskerinde. Det viser tilstrækkeligt, at kærlighed er blind.
og ikke altid søger et sympatetisk sind. At talen om en født harmoni mellem tvende beslægtede sjæle, nu må han ind. Men elsker hun da ham? Det ved jeg ikke ret. At sige noget afgjort om det er ikke let. Hvordan skal vel en anden besked kunne vide, når ej engang hun selv på sit hjerte tør lide? Tit er det kun et lune, hun kalder kærlighed. Og stundom atter elsker hun, skønt ej hun selv det ved. Jeg tror, at hos hende vor gode ven vil hente sig langt større kvaler, end han selv kan vente. Og følte han som jeg, så betænkte han sig ej, men sendte sine tanker en helt anden vej. Så længe de ham vil med deres godhed hædre, kan han umuligt træffe noget valg, der er bedre. Jeg ynder ikke omsvøb, og tror, det er en pligt at være åbenhjertig og ærlig i sligt. Jeg vil aldeles ikke hans kærlighed hindre. Nej, tværtimod. Jeg skulle hans syge hjerte lindre. Og hvis det stod til mig, forene ham med den, han elsker så højt. Hvis hun elskede ham igen. Men sker det, at desværre jo meget let kan hænde, han der lærer kærlighedens modgang at kende, hvis ubønhørt og håbløs hun lader ham fra sig gå. En plads, måske hos mig, ham åben kunne stå, til om han også mødte et afslag hos hende. Jeg ville ikke der i en krænkelse finde. Og jeg, for min person, vil se foruden af den godhed for ham, som de lægger for en dag. Han selv, i fald han vil, kan allerbedst berette, hvad jeg har rådet til at bedt ham om i dette. Men hvis de to forenes ved ægteskabets pagt, og de ej mere er bundet til, hvad de her har sagt, hvis så deres gunst til mig de ville skænke, de ville glæde mig langt mere, end de kan tænke. Lyksalig vil jeg kalde den dag, da jeg får den kærlighed i eje, som han måske forsmår. Nej, nu spørger de nok med mig, Filant. Intet mindre. Alt, hvad jeg her har sagt, er talt af mit indre. Med utålmodig længsel, jeg higer mod den stund, hvor jeg tør bede om min dom af deres mund. Jeg beder dem, madame. De må hjælpe og råde. De krænket er jeg blevet på den skændigste måde. Ja, det var således bragt dem i affekt. At nogen dog kan handle så lumpent og så frækt, om jorden selv var splindret i stykker med det samme. Det kunne ej så vældigt, så pludseligt mig ramme. Alt har jeg nu mistet. Min kærlighed, min tro. Så fat dem dog, Alcester. Kom dog lidt til ro. Retfærdige himmel, hvorfor skal jeg finde skønhed og lavhed parret hos en og samme kvinde? Men sig mig dog, hvem? Alt er nu forbi mit hele liv forspildt ved landforræderi. Seliman, det er uhørt, utroligt for hårdt. Seliman har min tro, min tillid jaget bort. Betro mig, der var grund deres mistanke har. Måske det er et skin, som de for sandhed tager. Måske de lader dem drive af jalousi, min kære. For fanden gør den ikke i mine affærer. Hendes perfide færd står skrevet helt og klar med hendes egen hånd i det brev, som jeg har. Et brev, hun har skrevet til Laurent. På hver side er 1000 beviser på den skam, jeg må lide. Laurent, hvem mindst af alle jeg frygtede som rival, fordi jeg altid troede, hun hadede den kald. Men selv et brev har man set, kan jo stundom bedrage. De bør den hele sale mere roligt tage. Endnu en gang, min herre, må jeg være i fred. De ting, vi taler om, kommer I dem ved. Men hør dog, Alcest, de må styre deres vrede. Nu kommer jeg her, for om deres hjælp at bede. Kun deres hånd kan læge mit sårede bryst og skaffe mig hævn og lindring og trøst. Jeg hjælp mig at hævne min skændsel på hende, der fejder forrådt mig, den troløse kvinde. Og brøres de da ikke ved sådan bedrag. Hjælpe dem at hævne. Hvor kan jeg dog? Tag min hånd og mit hjerte, så skal vor pagt beskæmme den falske, der kunne så troløst mig glemme. Jeg hele straf skal være til ømhedens bånd, der knytter mig til dem. Den kærlighed, der fylder mit liv. Det trofaste hjerte, der står kun for dem. I glæde som i smerte. Den sorg, som de må føle mig dybt til hjertet går. Og hvad de her har sagt mig, jeg ikke misforstår. Dog har de muligvis endnu et håb tilbage, så de må ikke søge så hastigt hævn at tage. Når krænkelsen kommer fra så yndig en mund, så venter man gerne med hævnen en stund. Er grunden til et brud med den elskede nok så gyldig,
Snart finder man dog atter sønderinden uskyldig. Snart står hun for vor tanke, for hver en brødefri. Til elskenes vrede er hurtigt forbi. Nej, madame, nej. Jeg lader mig ikke krænke. På fred og forsoning er der ikke at tænke til. Brud må det komme. Jeg blev jo til spot og foragt for mig selv, hvis det nu igen blev godt. Der er hun. Jeg føler mit blod til hovedet stige. Hvordan hun har handlet, det skal jeg hende sige i hendes åbne ansigt. Og fri for hendes bånd, jeg vil min skæbne lægge roligt i deres hånd. Nej. Hvorledes skal jeg nu min heftighed betvinge? Hvad har dem i affekt kunnet bringe? De låner mig øjne og sukker dertil. Hvad er deres mening om dette skuespil? At den som dag og nat på svig og list kun tænker, må dog stå langt tilbage for dem i falske rænker. At himmelens vrede og helvedes magt har aldrig deres lige endnu til verden bragt. Nej, hvor er de galant? Nu kender jeg dem aldrig. Nu er det hverken tiden til spøj eller latter. De burde hellere rødme. Det passer bedre her, for jeg har sikre vidner på deres falske færd. Så derfor var det altså, jeg aldrig ret dem troede, og altid var urolig og ængstelig til mode. Tit mødte man min mistro med spottende ord, men nu har det vist sig, at den var på rette spor. Og der som de tror, at de skal slippe så let fra denne sidste falskhed, så kender de mig slet. Vel ved jeg, at man ikke med vold og magt kan bringe et hjerte til at elske. Det lader sig ikke tvinge. I valget af sin herre vil sjælen være fri og bøje sig ikke for noget tyranni. Det ved jeg godt. Og aldrig jeg heller skulle klaget, hvis lige fremt og ærligt min hånd de havde vraget. Men ved en løjegunst får min elskov til at stige. Det er forræderi og falskhed uden lige. Ingen straffer for streng, intet ord for hårdt, ingen hævn er for grusom for sådan en tort. Nu kan de frygte alt. Jeg er intet hensyn end, så man følger kun min vrede uden mål, uden grænser. De gav mig hjertedræbende stød, så al min fornuft, min følelse er død. Kun vreden er i live, kun den vil jeg høre. Og svarer ikke for, hvor tænken kan mig føre. Hvorfor der er dem? De bærer dem jo altså fuldstændig forrygt, som jeg ved ikke hvad. Jamen, jeg er forrygt. Kan jeg vel være andet, når synet af dem har gift i blodet blandet? Når jeg har troet at finde et godt og ærligt sind bag disse skønne formers bedrageriske skin. Bedrageriske skin? Hvormed har jeg bedraget? Jo, de er i sandhed en hyklerske affære. Men nu skal det her ende. Se her. Dette brev. De kender vist nok skriften og den, der brevet skrev. Det røber deres svig med ord, der er så klare, at de til dette vidne vist intet har at svare. Så det er altså derfor, de sådan tager på vej? Ja, det er netop derfor. Hvordan de rødmer af. Nej, hvorfor skal jeg dog rødme? Jeg indser ikke grunden. Hos dem er dog fripostighed med snedighed forbundet. Benytter de den med, at der mangler underskrift? Nej. Hvorfor skal jeg dog fragå min egen hånds bedrift? Det tager de så roligt, som var det bagateller, en skønt de hvert et ord. Deres ejendom, de fælder. De er den mest ekscentriske mand, jeg har kendt. De finder altså intet i dette dokument. De tror, der alt den virak, som her orange de byder, behageligt i mit, som i deres ører lyder. Orange? Men hvor er vældig jeg just til ham, jeg skrev? Det ved jeg fra dem, der gav mig deres brev. Men lad os også sætte det ej til ham berettet. At deres brøde derfor der fuldkommen slettet, er alt det skete usket fornærmelsen glemt. Men sæt nu, det var til en dame bestemt. Mod hvem vil de så bebrejdelsen vende? Det påfunder kløgtigt, det må jeg bekende. Det ventede jeg ikke, se, det var ret. Nu føler jeg mig slået af marken komplet. De tror, da man går så aldeles i blinde, at roligt man lader sig sligt på ærmet binde. Men lad os engang se, om de også har kløgt til at klare den løgn, som de her har forsøgt. Hvorledes vil de få til at passe på en kvinde, de ømme talemåder, som jeg er at finde. Forklar mig for eksempel, hvad her jeg læser vil. Blot disse ord. Det er jeg nu ikke oplagt til. Det klæder dem net at træde op og tale, som om de her var herrer og havde at befale. Bliv bare ikke vred, men prøv en gang på at vise mig, hvorledes jeg dette skal forstå. Det har jeg ikke lyst til.
Og deraf kan de finde, at deres mening ligger mig meget let på sinde. Så vis mig dog, jeg beder dem vise mig, hvordan det passer på en kvinde og ikke på en mand. Nej, brevet er til rundt, som de siger. Jeg sætter meget pris på hans artige smiger. Jeg fyldes med glæde, så ofte jeg ham ser. Kort sagt, de har ret. Hvad vil de så mere? Nu ved de besked. Gør nu, som de mener er rigtigst, og spar mig for lignende scener. Nej. Aldrig så grusom en kval har sønder slidt. Et menneskehjerte, som den, der bor i mit. Opfyldt af ærlig harme, jeg kommer med min klage. Og se, det hele falder nu på mig selv tilbage. Hun spotter min smerte. Giver med roligt blod min skindsyge næring. Og siger den nej imod. Og dog er mit hjerte for svagt og forvildet til båndet at bryde, hvor i det er hildet. Og møde med stolthed og ædel foragt den kvinde, der har de sine lænker lagt. I én ting er de mester. Det må jeg bekende. De ved min egen svaghed imod mig selv at vende. Og drager dem til nytte den lidenskabens magt, som deres falske øjne til live har vagt. Forsvar dem i det mindste. Vær ej så ligegyldig, og stil dem ikke an, som om de var skyldige. Forklar mig blot det hele, hvorledes det gik til, og retter jeg hånden som ven dem række vil. Hvis blot de vil forsøge at synes uden brøde, vil jeg igen forsøge med tillid dem at møde. De er jo rent afsindige, og de fortjener ej den godhed, man viser dem. Gå deres vej. Til hykleri, jeg lader mig ej af nogen tvinge. Og mindst for deres skyld vil jeg agte mig selv så ringe. Om nu jeg synes bedre om en anden end om dem, hvorfor der ikke tilstå det ganske lige frem? Den godhed imod dem, de stedse ser mig nære, bør dog mod deres mistro mit bedste forsvar være. Hvorfor vil de dog give den rum i deres bryst? De krænker jo mig ved at lytte til dens røst. Betænk dog, hvor svært det må falde for en kvinde at tilstå den kærlighed, hun bærer herinde. Blufærdighedens love forbyder os med ord at tolke for manden, hvad i vort indre bor. Men når så dog han ser, vi bryde denne skranke, hvorledes kan så tvivlen få plads i hans tanke? Er tvivlen ikke syndig, når dog til sidst vi lod vor kærlighed få magten? En skønt vi stræd imod, med rette sligen tvivl foragtelig vi finde, og de fortjener ikke at elske sig en kvinde. Dumt er det, hvis endnu jeg holder ved dem fast. Jeg regner mig selv denne godhed til last. Jeg burde for længst have vist dem tilbage og givet dem virkelig grund til at klage. De dårer mig igen. Min svaghed er for stor. Der dølger sig bedraget bag deres søde ord, og dog må jeg tro den, når sådan de taler og vandrer den vej, som min skæbne befaler. Med vidsthed vil jeg vide, om de har hjerte til at sætte min lykke så grusom på spil. Nej, de elsker ikke mig sådan, som de skulle. Min kærlighed med intet kan lignes til fuld. Den stormer så vildt, så umættelig frem, at stundom dens ønsker går ud over dem, og giv deres skønhed med et vilde svinde. Giv de var en fattig, en hjælpeløs kvinde, giv hverken de ejede gods eller rang, så skulle min kærlighed vise sig engang i hele sin fylde, at klart de kunne fatte, at den kunne alt, ja alt dem erstatte. Og jeg skulle være lyksalig og stærk ved tanken om, at alt var min kærlighedsværk. De ønsker mig godt på en underlig måde. Godt er det, de ikke har lov til at råde. Nå, En slem historie. hvad er der? Der er noget galt på færre, tror jeg. Nå. Nu må jeg tale højt. Jeg vender i fart!
Men der står jo nogen der! Og kommer du snart få munden på gang? Vi må spørge Hasen. Så må vi. Vi må væk. Jeg tror, kalden raser. Hvorfor må vi væk? Jo, for vi må herfra. Jeg spørger, hvorfor? Jo, for vi må stikke af. Så sig mig, hvorfor? Er der noget på færre? Ja, for vi må afsted den største karriere. Skal der også times, der er det værste, jeg ved, hvis ikke du giver mig en ordentlig besked? Vi sad i køkkenet her, og pludselig indtræder en mand med sorte miner og lige så sorte klæder. Han giver os et papir med noget krimskrams på, som ingen djævel kunne tyde og forstå. Det var om processen. Det tager jeg tage min død på, skønt ingen kunne læse, hvad det egentlig lød på. Men hvad er papiret og manden, der kom og gør med den rejse, du står og væver? Jo. Ser de her, næppe en time efter manden kom en af deres venner, og ham, denne anden, han ville tale med dem, og det for hver en pris. Ja, så sagde han til mig, fordi naturligvis, han ved, at jeg er herrens betroede tjener. Hvad er nu, han hedder? Jeg brilliant ham kender. Spring navnet over slynget, forklar, og det er lidt snart. Ven af herren var han, så meget er nu klart. Han sagde, at vi skulle løbe, ellers var vi leveret og kunne risikere at blive arresteret. Men gør han ingen anden forklaring end den? Nej, han bad mig bare give sig papir og blæk og pen, og så skrev han noget op, hvoraf man vist kan lære til punkt og prikke hele denne slemme affære. Kom med din far. Hvad kan der være hent? Ja, jeg aner det ikke. Jeg selv er ganske spændt. Hvad venter du på? Er det snart papiret frem? Nu har mit trolade det ligge derhjemme. Så sgu da også! Driver det mig! Men giv dem så hurtigt som muligt på vej. Det lader næsten til, at skæbnen ikke finder sig i, at jeg må træffe smætten uden hænder. Men lad os trodse den. Og at der tales ved. Endnu en gang i dag. Før solen går ned. Irk. Nej, for min beslutning kan intet mig bringe. Hvor hårdt en slaget rammer kan det dog ikke tvinge. Jeg ved, hvad de vil sige, men spar kun deres ord. Den ting er overvejet, og mere end de tror. Vi lever i alt for fordærvede tider, og nu vil jeg trække mig tilbage omsider. Min kontrapart har alting imod sig, lov og ret, og alt hvad der er ædelt og billigt og honet, at jeg har ret forsikret enhver, som sagen kender, og trygt, jeg tror, den er i de allerbedste hænder, og da så dommen falder, så taber jeg min sag. En skønt min ret er klar, som den klareste dag. En slynget vidt og bredt bekendt for sin gemenhed, for dom på at være en engel i renhed. Med hyklerske lader, med svig og falske eder, lister han frem, og retten til uret forleder. Med en arrestbefaling truer han, nok så fræk. Og hvad der er endnu det lumpneste træk, der er en bog i omløb, en væmmelig pjæse, en bog, der alene en skændsel at læse, som inden for min dør, jeg ikke tåler vel, den nævner den slynget mig som forfatter til. Og sådan er de alle. Ærgerlighed forvandler dem alle, så uden samvittighed de handler. Og hvad man kalder ære og tro og ædelt sind og sandbrug tænkemåde er alt sammen vind. Nu har jeg fået nok af de ranker, de smede, så derfor vil jeg bort fra denne røverrede. I lever med hinanden som ulve, men I ser fra nu af ikke mig i eders selskab mere. Men lad mig... Men lad mig dem sige kort og godt, spar kun deres ord, de spiller dem blot. De agter vel ikke for alvor at forsvare de skændsler, som desværre er alt for åbenbare. Nej, tværtimod. Jeg finder, de har fuldstændig ret. At verden er fordærvet og lumpen og slet. At menneskene ledes af lave egoisme og håner lov og ret med den plumpeste kynisme. Men skal man derfor verden og al dens væsen fly og søge mod den slethed i ensomheden ly? Er det der ej i sådanne tider, man bør øve sin filosofi og sætte den på prøve? Har ikke netop dyden sin rette kampplads her? Hvis ærlighed fandtes hos alle og enhver,
Hvis alle var forstandige, gode og brave, så var de fleste dyder en overflødig gave. I ret sind må vi søge vort bedste værn og skjold, når verden vil os kue med uret og vold og ligesom et hjerte, hvor dyden bolig fester. Ja, mange tak, jeg ved, de taler som en mester og resonerer kan de så ypperligt som få. Kun skadet mig gør de ingen virkning på. Mit eget vel forlanger, at jeg må pladsen rømme. Jeg mægter ej at holde min tunge i tømme. I 100 kævlerier jeg vikler mig ind, fordi jeg kan styre mit hæftige sind. Tal derfor ikke mere. Nu vil jeg blot forklare min plan for Selimane, og hendes dom erfare. Det øjeblik er kommet, da jeg skal skue klart, om det hun føler for mig, er af den rette art. Så lad os vente op i Liantes bolig. Nej, dertil er jeg alt for bevæget og urolig, men gå de kun derop. Jeg bliver hellere her, alene med min kummer og al min sjæls besvær. Det var et dårligt selskab, når man skal stå og vente. Så er det dog vist bedre af Eliant, vi hente. Om deres smukke hånd skal knytte mig til dem med de ømmeste bånd, hvis deres sande mening, de blot mig ville sige, den pinlige tvivl på timen ville vie, ifald mit hjertes flamme til deres fandt vej, så vis mig det åbent og skjul mig det ej det eneste bevis, jeg stoler på til fulde, er om de vil behandle Alceste med mere kulde og kaste åbenlyst på hans kærlige vrag og vise ham døren endnu den dag i dag. Hvor de er opbragt på ham, hvordan kan det dog være? De, der så mange gange har talt til hans ære. Ja, det er jo nu det samme til det deres dom, og ikke min, som talen her drejer sig om. En af os må de vælge, og hvad de har besluttet, det skal jeg så rette mig efter på minuttet. Ja, herr Oron tager ret. Vel, ham eller mig. Det ønske, han har udtalt, det tiltræder jeg. Med samme lidenskab, min kærlighed begærer, at de engang bestemt og åbent dem erklærer, som hidtil der gået, kan det ej længere gå. Og nu er øjeblikket, da valget træffes må. Jeg skal på ingen måde deres skinsyge vække, og ej for deres lykke den mindste hindring lægge. Jeg skal på ingen måde spærre dem deres vej, hvad enten de så finder mig skinsyg eller ej. Så snart det blot kan spores, at dem hun foretrækker. Så snart hun mindste godhed for dem for dagen lægger. Jeg sværger, at jeg aldrig skal elske hende med. Jeg sværger højt, jeg aldrig min fod skal sætte her. Madame, nu er det dem, vi venter på at høre. Madame, tal uden frygt. Nu er vi lutter ører. Fortæl os uden omsvøb, til hvilket vej de kom. Fortæl os lige frem, hvem af os det synes om. Hvordan? De kan nu betænke dem på svaret. Hvordan er deres tvivl endnu ej blevet klaret? Min Gud, de bruger deres iver på urette sted, og ringe er den kløgt, de optræder med. Om end de ser mig tøve, så vakler jeg dog ikke. Til hvem jeg foretrækker, ved jeg til punkt og prikke. Mit hjerte alt for længst har gjort dem skæld og ret, og valget, som de ønsker, falder mig meget let. Men at i begges påhør, det generer mig en smule at nævne, hvem jeg mener. Det vil jeg ikke skjule. Jeg synes, en erklæring, som den, der fordres her, bør ikke gerne gives i vidners overvær. Et hjerte vil forstås ved en lønlig åbenbaring, og ingen må forlange fuldstændig forklaring. Hvis uden håb man elsker, bør man af mange små og ganske fine kendetegn sin stilling forstå. Nej, kom med en erklæring. Den gør mig ikke bange. Den må jeg netop ønske. Og den må jeg forlange, at den klart kommer frem, just det om jeg beder. Tag ingen hensyn længere, vis ingen skånsel mere. De vil bevare alle. Lad det nu få en ende, og giv os engang deres mening fuldt til kende. Men nægter de fremdeles at ytre dem derom, betragter jeg selve deres væring som en dom. Og al den hån og spot, der kan tænkes, den lægger jeg ned i den tavshed, bag hvilken de dem dækker. Jeg takker dem, en herre, jeg ville netop bragt det selv samme frem, som det de der har sagt. De trætter mig med deres mærkværdige kaprice. Hvor kan de dog forlange, at jeg det klart skal vise? Jeg har jo sagt den grund, jeg til min væring har. Eliant, som kommer der. Til dommer, jeg tager. Kom mig til hjælp, kusine, og stil dem ved min side mod disse sammensvorne, med hvem jeg hårdt må stride. Med samme iver fordrer de af mig hver især. Jeg den iblandt dem vælge skal, som mest står mig nær. At for den ene af dem, jeg skal den anden vrage, og vise hans kur med eftertryk tilbage. Det kan man ikke gøre, er det ikke sandt? Spørg ikke mig om det. Til muligvis de fandt mit svar kun dårlige stemmer med det, som de begærer. Jeg holder mest af dem, der sig tydeligt erklærer.
Vi vil nu kun tabt i kampen. Den nytter dem mig mere. Deres udflugter gælder ej længere, som de ser. Lad nu til en af siderne væk skålen der. For mig vil deres tavshed er tydeligt tale. Et eneste ord blot. Alt er klar. Og siger de intet, er alt mig åbenbart. Her kommer vi, madame. I fald vi må besvære dem blot et minut måske med en lille affære. Hvor heldigt, at vi netop skal træffes her i dag. De også de er med i den omtalte sag. De undres vist nok over at se mig her tilbage. Men disse herrer her må skylden på sig tage. De søgte mig begge og klagede deres nød og talte om en ting, som helt utrolig lød. Jeg har så høje tanker om deres hjertes adel, at jeg kan ikke tro på en så alvorlig dadel. Til deres beviser jeg fæstede ingen lid. Lod gammelt venskab glemme vores sidste lille strid, og kommer nu med dem alene for at høre, hvor let bagvaskelsen de kan til intet gøre. Ja, nu kommer vi til dem. For upartisk at se, hvor let de vil afparere det, som nu skal ske. Det brev fra dem, madame, blev Clitandre leveret. Og dette ømme brev, de har til Akast adresseret. De kender denne skrift. Og tvivlsomt de ved med hendes skrivemåde særdeles god besked. Dog så de den vist aldrig så livlig som denne, og det vil sikkert more dem at lære den at kende. De er et underligt menneske, når de misbilliger min mund, der hedder bebrejder mig, at jeg aldrig er mere fornøjet, end når de er borte. Det er så uretfærdigt, som det vel kan være, og hvis det ikke meget snart kommer og beder mig om forladelse for denne fornærmelse, så bliver det aldrig nogensinde godt imellem os mere. Hvor lange Laban, vikonten, det er skade, han ikke er her. Hvor lange Laban, vikonten, som er den, de først beklager dem over, skal ikke oftere komme til at genere dem. Efter jeg har lejlighed til at se ham stå og spøgte ned i en brønd i 3 kvarter for at lave ringe, er jeg færdig med ham. Hvad den lille marquis angår, det er mig, mine herrer, uden at rose mig selv. Hvad den lille marquis angår, som slet ikke ville slippe min hånd igen i går, så kender jeg ikke noget så ubetydeligt som dette lille stykke mandfolk. Det eneste udmærkede ved ham er hans kappe og hans kåre. Angående herren med de sorte bånd, det til dem, monsieur Alceste. Angående herren med de sorte bånd, så må jeg indrømme, at han under tiden morer mig med sine voldsomme udfald og sit brændende væsen. Men som oftest finder jeg ham aldeles utålelig. Og sonetmanden. Ja, nu kommer en præsent til dem, monsieur Rode. Sonetmanden, som vil agere skønneren. Og med vold og magt hver digter kan jeg ikke holde ud at høre på. Og hans prosa keder mig lige så slemt som hans vers. De kan derfor være overbevist om, at jeg ikke altid morer mig så godt, som de måske tror, at jeg tværtimod savner dem mere, end jeg burde i alle de selskaber, man trækker mig om i. Og at det bedste krydderi på selskabslivet er, at man er sammen med folk, man holder af. Nu kommer jeg. Deres Clitandre, som de taler til mig om, og som altid gør sig så sukkersød, er den, jeg mindst af alle kunne slutte mig til. Han er nøjagtig nok til at indbille sig, at man holder af ham. Og de er lige så nøjagtige, når de tror, man ikke holder af dem. Vær derfor så fornuftig at bytte mening med ham. Og besøge mig så tit de kan, for at hjælpe mig at udholde hans utålige påtrængenhed. En nobel karakter,
enhver erkende. De ved vel, hvad man kalder en adfærd som denne. Nu må det være nok. Og vi skal alle steder forlede deres rygte med den allerstørste hader. Jeg kunne sige meget, for inden jeg blev færdig. Men ikke til min vrede engang er de værdige, og de skal for at se, at en lille markis har hjerter til sin trøst, som står højere end de. Så ondskabsfuldt altså de gik med mig har drivet, og det til trods for alle de breve, de har skrevet. Mens deres hjerte lader, som det kun en har kær, så går det rundt og lover sig til alderen vær. Jeg var deres nær. Jeg er det ikke mere. Lektionen, de gav mig, den skal mig snart kurere og vække mit hjerte på ny til liv og lyst. Til tabet er kun deres, og det er just min trøst. Min herre, jeg skal ikke stå dem i vejen mere. Nu kan de, som de vil, det hele arrangere. Man skal vist lede længe, før magen man ser til deres handlemåde. Jeg kan ej tie mere. Hvorledes skal jeg bedst deres adfærd betegne? Jeg taler ikke her på de andre herres vegne, men på hans, som ved et under i deres hænder faldt. En mand som han, der agtes og æres overalt, som elskede dem med en ømhed uden lige. Tillader de måske mig selv, madame, at sige, hvad der skal siges her. Jeg har, så vidt jeg ved, ej bedt om deres hjælp ved denne lejlighed. Den iver, de viser, den fatter jeg til fulde, men kan desværre ikke lønne den, som jeg skulle. Til valgte jeg, jeg taler lige frem, men valgte jeg en anden, så blev det ikke dem. De tror da vel ikke, at jeg har nogensinde offret den mindste tanke på deres gunst at vinde. Hvor indbilsk de kan være, er de vel ej så dum for alvor at give en sådan tankerum. Hvad madame kaster vrag på, det vil vist ingen agte så højt, at man finder det værd at eftertragte. Besing dem dog, og bind dem for Guds skyld ikke ind af den slags folk, som jeg er efter deres sind. Bliv de kun ved at sværme som hidtil for hende. Så herlig en forening så man vist ingen sinde. Nu har jeg tid stille, hvor tungt det også faldt. Og stået tålmodigt og tavs og hørt på alt. Det kostede mig en kamp og en tvang for uden lige. Nu må jeg vel. Ja. Alt hvad de vil, må de sige. Kald mig et dårligt menneske. Fordærvet og slet. Jeg giver dem lov dertil. De er i deres ret. Jeg ved, jeg har fejlet. Jeg ved, jeg er skyldig. Der tager jeg ikke selv nogen udflugt for gyldig. Alle de andres vrede bryder jeg mig ikke om. Men angergiven bøjer jeg mig for deres dom. Den rammer med en vægt, jeg knapt formår at bære. Jeg føler godt, hvordan deres tanker må være. Jeg forstår, de må tro, det er for dagen bragt, at jeg har fortjent deres had og foragt. Nu vel, så had mig da. Og kunne jeg blot have, men kærligheden vil mit hjerte ej forlade.
Jeg ved, jeg burde drives af hadets bitre lyst. Men hvor formår at tvinge et elskende bryst? I begge ser, hvorvidt min kærlighed mig leder til vidne om min svaghed, tager jeg eder. Men det er ikke nok med, hvad det hidtil så. Nej, videre endnu min svaghed skal gå. Skal vise, at med uret de vis mænd os kalde, for menneskenaturen er fælles for os alle. Ja, troløse, ja. Lad alting være glemt. Til mildhed og skånsel min sjæl skal være stemt. Jeg vil deres fejl som en svaghed betragte, som både deres ungdom og tiden med sig bragte. I fald de vil med mig fra verdens tummelfly, som jeg nu har besluttet for evigt at sky. I fald de vil vandre af de ensomme stier og dele det liv, hvortil jeg nu mig viger, kun derved de formindsker det onde de bedrev, og formilder de mange, om hvem de hånligt skrev. Så denne stykke sag vil kunne gå i glemme, og jeg på ny kan følge min kærlighedsstemme. Jeg skulle sige verden farvel i mine år, begravet i en ørken i ungdommens vor. Hvis deres hjerte føler den rette elskovs flamme, kan da den hele verden ej være dem det samme. Er jeg dem ikke nok? Vi deler fælles kår. Men ensomheden skræmmer, når man er 20 år. Jeg føler, jeg mangler både modet og styrken til således at leve alene i en ørken. Men der som de vil tage til takke med min hånd, har jeg intet imod at knytte det bånd som ægteskabet. Nej! Nu var det til live, min afsky. Den er alt, hvad jeg nu har at give. Kan jeg ej være alt for dem, som de for mig, så vil jeg ikke være. Gå der for deres vej. Jeg kender det mig længere. Langt bort har jeg slynget de usle slavelænker, som længe har mig tynget. Nej. Blandt deres mange dyder beundrer jeg især den sandrohed, der altid betegner deres færd. Dem har jeg altid måttet med ære frygt betragte, lad mig bestandig kunne på samme vis dem agte, og tilgive, at mit hjerte, uroligt og forsagt, ej bøjer sig erbødigt for deres skønhedsmagt. Jeg føler mig så ringe, og er begyndt at fatte, at himlen ej vil skænke mig livets bedste skatte. At nøjes med et hjerte, som hun med hånden forsmår, dertil for højt i vejr over hende de står. Desuden... De har ret. Jeg deler deres mening. Jeg har endnu ej ønsket en sådan forening. I fald til deres ven, et ord, jeg fejlelod. Jeg skulle næsten tro, han tog derimod. Jeg ønsker intet bedre. Jeg vil til deres ære ofre mit liv og blod, om så skulle være. Giv altid de må føle til deres sande held, så inderligt og varmt for hinandens ve og vel. Forrådt fra alle kanter, forfulgt på alle måder, forlader jeg en hule, hvor lasten ene råder, og søger mig på jorden en fjern og fremmed strand, hvor man har lov at være en hæderlig mand. Kom, lad os skynde os, og intet middel spare,
før han igen har ladet sit vilde forsæt fare.